Hej, jeg hedder Thea. Og jeg hedder Maria, og velkommen til Tema. Så er vi her igen. Mega fedt. Jeg har her på programmet 3 temaer, som vi skal snakke om i dag. Det første, det bliver, hvornår er det rigtige tidspunkt at få børn? Nummer 2, det er vaner. Nummer 3 er et dilemma, som er, som vi kommer, ja, det snakker vi lige om, når vi kommer dertil. Det er et dilemma. Og det sidste, det er lege/købe. Ja. Okay, lad os gå i gang med podcasten. Første emne, hvornår er det rigtige tidspunkt at få børn? Det er dit emne til jer. Ja, og jeg har valgt det, fordi at det er jo sådan, at gennemsnitsalderen for, hvornår man får børn, den bliver højere og højere, så vidt jeg har hørt i hvert fald. Og jeg havde på et tidspunkt en forelæsning en dag, hvor at underviseren han spurgte, vi lavede sådan en rundspørg, hvornår er det rigtige tidspunkt at få børn, eller hvornår ønsker I at få børn? Og skulle vi altså skrive det ned, og skulle vi sige det højt. Og det, der var lidt interessant ved det her, det var, at faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg tænkte sådan noget 35-36, men jeg kunne faktisk ikke lide at være ærlig, fordi jeg sad til den her forelæsning sammen med en masse, som i øvrigt var yngre end mig, og jeg tænkte, jeg kan vide, om det er socialt acceptabelt at sige noget, der er så højt, så jeg downplayede det faktisk en lille bitte smule, og tror jeg skrev 29 eller sådan noget på det der kort. Ja, okay. Og det vi så alle sammen skulle afsløre, den alder vi havde valgt, så viste det sig, at alle andre i lokalet havde skrevet sådan 36, Nej, 40. Mener du det? Ja, så sad jeg der med min 29 og var sådan, okay, jeg havde ikke behøvet liv. Jeg kunne godt have været ærlig. Ej. Ja, og jeg synes, det er en sjov tendens, at der er så mange, der faktisk bliver mere og mere hooked på at få børn sent. Ja. Og hvordan kan det være? Det siger måske lidt sig selv, en karriere og selvrealisering og alle de der ting, der sådan er oppe i vælten. Men jeg synes bare, det er interessant. Er et super interessant tema, fordi jeg har bare hørt så meget på det sidste omkring hele det der. Altså, ja, det er fordi, jeg hørte sådan en podcast af en pige, jeg følger på Instagram, og hendes morfar. Og morfaren er sådan over 90, han er sådan noget 95 eller sådan noget. Og hun er min alder, ikke? Så 31, tror jeg, hun er. Ja. Og de sad og snakkede sammen i den her podcast omkring, at hun var gravid. Ja. Eller hun var gravid i den podcast. Og hun ville jo gerne høre, hvordan var det, da du var lille, ikke? Dengang du skulle have børn. Var det noget, I talte om, før I skulle have børn? Og altså, hvordan gjorde I ligesom klar til det? Og han var sådan helt forvirret. Eller morfaren der, han siger sådan, talt om? Det var da ikke noget, man talte om. Lige pludselig så var hun gravid, og så tog vi den derfra. Og der var heller ikke noget, der hed, han var sådan, kan man teste selv derhjemme? Altså, man kan teste, at man er gravid. Ja, det var en anden tid, hva'? Det var en anden tid. Der var jo ikke, hvad hedder det, den der, hvad hedder den nu? Graviditetstest. Ja. Den kom vist i 60'erne. Okay, ja, det kan godt være. Og det var lidt før, at de fik deres første barn. Der kom den først lidt efter, sådan slut 60'erne må det have været. Ja. Og p-pillen kom også deromkring. Jeg er faktisk ikke sikker på, om graviditetstesten, eller om det var p-pillen. Det kan godt være, det var p-pillen, der kom i slut 60'erne. Og Ja, så jeg skal ikke kunne gøre mig klog. Nej, jeg er ikke sikker. Men det var vildt spændende at høre om, fordi jeg har en kæmpe teori om, at grunden til, at vi får senere børn i dag, er også lidt fordi, at jeg har i hvert fald sådan en, at dem, der prøver i lang tid, og så ender med at få lidt senere børn, fordi de har prøvet i mange år. De måske startede som 29-årige, og ender med at få det som 33-årige, whatever det kan være. Er fordi, at vi netop snakker så meget om det i dag, og det ikke er sådan en kropslig ting, det er en hovedting. Det er i hovedet. Så vi er jo nede i vores krop, hvor det er jo der, processen skal være, og det er jo der, vi skal jo have tillid til vores krop, men den bliver overanalyseret, den bliver snakket rigtig meget. Det tror jeg også, den bliver nemlig. For det første, så er der nogen, der synes, at hele datingmarkedet er svært, og det er overhovedet at komme i et forhold og finde den rigtige person, og rent faktisk være stabil. Og så er der mange, der gerne vil have deres uddannelse, så vil man gerne have et hus, og man vil gerne have etableret, før man får børn, og der går bare, vi bliver ældre og ældre, før vi bliver etableret generelt. Og først derefter begynder tanken om børn komme. Og så er der hele det der, jeg også nævnte med selvrealisering, det er, at der er sådan en meget stor fokus på, at vi skal leve og have meget livskvalitet, og vi skal rejse, vi skal opleve, og der er rigtig mange, der for eksempel også, som du har selv sådan
gerne vil måske gøre karriere, eller have sådan en lille sidekarriere på sociale medier, og sådan noget. Det tager enormt meget tid. Hvornår skal man være mor? Altså, når man har alle de projekter, og sådan. Så det tror jeg også er med til at gøre, at vi bliver senere. Men det er jo også det der den dating-del, du snakkede om, at vi ikke finder den rigtige så tidligt. Fordi vi nu igen, vi er meget i vores hoved, eller også i vores følelser der, vil jeg sige, men det er meget overanalyseret i forhold til dengang, hvor der var det virkelig bare livsnødvendigt, at vi skulle finde en partner. Og om det ikke lige var den helt rigtige, der passede alle vores værdier, passede vores fremtidsplaner, passede alt det der, og vores sådan perfekte Prince Charming, ikke? Mm-hmm. Det kunne man slet ikke tillade sig at tænke på den måde, fordi så ville man ikke overleve. En kvinde havde brug for en mand, en mand havde brug for en kvinde. Fordi kvinden var hjemme og passe huset og skulle lave mad, og det var den måde, manden overlevede på, og omvendt så var kvinden skulle have de penge, som manden kom med, for ellers havde hun ikke taget over hovedet. Så, og det var jo bare de gamle normer, ikke? Og det har vi bare ikke rigtig mere, så nu går vi meget efter, at det skal føles rigtigt, det skal være rigtigt, det skal passe til os rigtig meget. Ja. Og jeg er også mega skyldig i det der. Fordi jeg kunne også bare have, jeg har da haft mange kærester i mine unge dage, som jeg kunne have blevet ved, men det havde bare ikke været fedt for mig. Og måske heller ikke for, jeg kunne for ham. Jeg vente 5, 6, 7 år mere med at få børn. Jeg har overhovedet ikke travlt med det. Nej, og du er nu, bare lige så folk de husker det. Jeg er 30. Ja. Ej, behøver vi Nå, det behøver vi så. Ja, hvis det skal give mening, når du siger sådan om... Det er rigtigt. Jeg skulle stemme bare sagt, slut 30'erne ville være perfekt for mig. Ja, ja, jamen altså, det kan jeg faktisk godt følge dig i, og jeg har det sådan lidt, hvis jeg selv skulle være helt ærlig, altså hvis biologien, altså det der ur, man sådan taler om, ikke, det ikke betød noget som helst, så ville jeg også vente. Ja, til fordi senere. Fordi det er helt klart den største bekymring eller hurdle, eller det, der holder en tilbage for bare at sige, jeg er klar, når jeg er klar. Det er det der med, det biologiske ur, og lige pludselig så begynder det at blive rigtig svært at blive gravid, og der er nogle højere risici forbundet med det, og så videre, og allerede nu kender jeg faktisk rigtig mange, der har været i fertilitetsbehandling, som ingen gang. Men der er jeg inde i den teori igen, at det tror jeg simpelthen ikke er fordi, jeg tror ikke kun det er fordi, de er for gamle, eller hvad man siger, det er jo ikke. Det er helt klart også noget med det. Altså det er jo ikke, fordi jeg skal negligere, at det er en kæmpe del af det, at du selvfølgelig ikke er lige så fertil, som du var, da du var yngre. Ikke? Men jeg tror altså også, der er noget med det her med, at vi er så meget i vores hoved, og så lidt i vores krop i dag. Ja. Altså at vi det er ikke bare noget, der sker, uden vi tænker over det. Vi tænker meget over det, når det skal ske. Især når man er oppe i en høj alder. For så begynder man at få lidt travlt også oveni. Vil du høre nogle facts? Det vil jeg gerne. Det er, kilden her er Apotekets. Jeg skal lige være helt ærlig om, at jeg ikke lige ved nødvendigvis, hvad det er for en kilde. Men det, der står her, det er, kvinder er mest fertile, når de er mellem 18 og 25. En kvinde på 20 år har 34% chance for at blive gravid per måned. Når kvinden er omkring 30 til 35, er hendes frugtbarhed halveret. Ja, jeg kender godt alle de der statistikker. Jeg synes, det er næsten lidt farligt, at vi sidder og siger dem her, fordi det kan være, at vi får nogen til at blive rigtig ked af det derude, tænker jeg. Man kan også blive lige så ked af det, hvis man først finder ud af det bagefter. Hvis man pludselig ikke kan blive gravid. Ja. Men det er jo det her, der får os til at være oppe i vores hoved. Ja, men det er rigtigt. Det er noget lort. Det er rigtigt. Man skal ikke sidde og læse på de der ting. Altså, man skal i hvert fald ikke få børn bare for at få dem. Fordi man er bange for ikke at kunne blive gravid. Men giver det mening at skænke det en tanke? Det gør det måske, så man kan opveje, så man i hvert fald føler, at man har taget en beslutning baseret på et grundlag, der har været et informeret grundlag. Ja, det kan man sige. Men jeg tror bare, at vi i dag er for meget igen i vores hoved. Jeg tror, at der er rigtig meget af det der med, hvor meget vi overanalyserer, hvor meget vi ved de her ting, hvor meget vi stresser. Fordi der er jo også undersøgelser og statistikker omkring, hvad kortisol hedder det ikke det? Jo, stress. At det gør ved vores fertilitet. Og det sænker også fertilitet. Ja, det er rigtigt. Og det er jo stressende at vide de der ting. Det er stressende at være en vis alder, hvor man tror, at nej, jeg kan ikke blive gravid, eller man har prøvet i et halvt år, eller man har prøvet i et år, eller man har prøvet i 2 år. Og så stresser man mere og mere omkring det her, og man tænker på det på sådan en negativ måde hele tiden, og det bliver et negativt tankemønster. Og jeg tror, det har en kæmpe betydning også. Og der vil jeg så sige til jer derude, der sådan... har måske det tankemønster nu, og sidder og tænker, ja, det kan du så sagtens sidde og sige, det er jo svært at komme ud af. Jeg sad lige og læste en bog, noget af den, jeg har ikke læst det hele, men
sådan omkring bekymringer, og hvordan man kommer ud af et bekymringstankemønster, og man kan altså styre sine tanker, og ligesom få dem væk fra det de er på. Det er sådan noget med aldrig mere angst, hedder bogen faktisk. Jeg prøvede at se, om jeg kunne få hjælp til sådan, ikke at bekymre mig for meget. For eksempel, jeg skulle lige til tandlæge for nylig, og jeg bekymrede mig bare sygt meget, så jeg sad og tænkte sådan, okay, kunne jeg få de her bekymringstanker væk? Hvordan kan jeg lade være med at bekymre mig dobbelt meget, altså om ting, der ikke engang er der endnu? Ja. Kunne jeg fedt bare bekymre sig, når de var der, ikke? Jo, altså, det kunne det. Så jeg læste bare lige lidt ind i den bog, og sådan, hvad var det for noget og sådan noget. Men det var jo noget med ligesom at, hver gang at sådan en bekymringstanke kommer, så er det okay, den er der, men man skal bare ikke forholde sig til den. Bare, siger jeg. Det er svært, det skal virkelig øvelse. Ja, det er virkelig en øvelse. Ja. Så man skal ikke gå ind i den. Man skal hverken gå ind i den på en god måde, og heller ikke på en negativ måde. Man skal ikke gå ind og sådan, du skal væk, eller, okay, nu, og så gå ud af det der rulle, ikke? Man skal forholde sig til, at den er der, og så skal den bare være der på neutral. Den skal ikke som skyer på himlen. Som sky på himlen. Eller sådan, ja. Den er der driver forbi. Præcis. Ja. Præcis. Og det er jo sådan noget, man skal øve sig på. Så har jeg også undersøgt ind i sådan noget meditation. Og sindssygt godt. Altså at få det der kortisol-niveau ned, ikke? Hvis du har det. Altså er også bare en sindssygt god måde at gøre det på. Hver gang du sover, sæt en meditation på. Træk vejret ind af næsen, pust ud af munden. Altså det der med at få vejrtrækningen helt ned. Faktisk komme ned i din krop. Det er jo det. Vi har jo så stresset et liv, mange af os. Og mange af os sidder til fjernsyn. Så er vi væk fra, vi er ikke i kroppen i hvert fald. Så er der heldigvis nogen, der træner. Det er jo godt, det er en stor del af manges liv i dag også, hvor vi kommer netop ned i kroppen. Men hvor meget, der er jo forskel på at komme ned i kroppen og bruge kroppen, og så rent faktisk komme ind i kroppen og mærke kroppen. Altså sådan helt inden. Hvordan sådan, du behøver heller ikke tage stilling til, jeg føler, at nej, det er ikke den måde at mærke kroppen. Det er ikke at mærke din følelse. Det er ikke at tage stilling til, jeg er ked af det der, og nu er det sådan. Det er at gå ind og bare være i nuet. Træk vejret, og så være neutral i nuet, og komme ned og få den afslapning i kroppen. Den har jeg i hvert fald selv meget brug for, fordi jeg er sådan en, der bekymrer mig meget, tænker meget, overtænker meget. Så jeg er i hvert fald gået meget ind i sådan noget her på tidspunkt. Men det kommer jeg faktisk også til et senere emne, så det kan jeg jo lige komme tilbage til. Ja. Men jeg tænker bare, at psyken har altså, vi ved, at psyken påvirker rigtig meget ens krop. Så selvfølgelig har psyken også noget at sige i vores fertilitet. Og så har selvfølgelig også alder noget at sige. Det er jo heller ikke, det er jo videnskab, ikke? Så vi har jo mange ting, der kan gå ind og påvirke det. Så hvis man kunne få hovedet på plads, så kunne det være, at det gjorde det endnu bedre, selvom man var det ældre. Ja, det er rigtigt. Og så hører man jo altså også altid, i øvrigt bare lige, hører man altså en gang imellem om historier om folk, der har fået børn i en meget sen alder. Så det er ikke fordi, det er umuligt, eller ikke fordi, det ikke kan lade sig gøre jo. Nej, og hvis vi skulle tænke på, hvor lang tid vi kommer til at leve nu i vores, os der er i 30'erne eller yngre end det nu, vi kommer til at leve meget ældre end vi. Det er jo hele tiden, så stiger levealderen. Nej, den er faktisk faldet. Ja, men okay, men kan man ikke tage det over sådan en, hvad siger man sådan? Jo, jeg ved selvfølgelig heller ikke, hvilken aldersgruppe den er faldet for. Men han har lige set et eller andet mere, nu var den faldet med 3 måneder eller sådan noget. Men jeg er faktisk ikke klar over, for hvilken aldersgruppe. Nej, så. Men det er det ikke det som, investering af det i længden, så går det altid op. Hvis man ser over en lang periode. Altså kan det godt gå ned et år, og så op et andet år. Din pointe er, at vi lever længere i forhold til fertilitet. Ja. At så gør det måske ikke så meget, at vi får børn det senere. Jeg vil sige, ja. Det kan jeg godt se. Det synes jeg også er en meget god pointe, faktisk. At hvis vi bliver ældre, jamen hvad er så? What's the fuss? Så er vi jo ikke engang halvvejs inden, når vi... Forhåbentlig ikke, når vi er 40 eller 50. Nej. Hvad er den perfekte alder for dig? Hvad tænker du så? Du sagde lige før også sådan omkring slut 30'erne eller sådan. Jamen altså, min perfekte alder ville være 25. Det var da jeg var lille, jeg sagde altid 25. Jeg ville så gerne jeg tror overhovedet ikke, du er den eneste, der er skyldig i at have haft en idé, en vision, da man var teenager. Jeg troede også, at da jeg var 25, så ville jeg både være færdiguddannet, sikkert at skifte og have et hus og sådan noget. Og når man så når der til, så er det bare aldrig. Det er aldrig sådan, som man har forestillet sig. Præcis. Altså, og også, sådan er der faktisk ikke noget, der er. Nej. Og man føler sig heller ikke så gammel. Der følte man, at 25 var meget gammel. Ja. Og det er også fordi min mor fik mig som 23-årig, så havde jeg sådan en forestilling om, at jeg også skulle være sådan en ung mor, som hun var. Ja. Fordi det elskede jeg, at hun var. Ja. Og elsker stadig, hun er. Og også, at jeg har en mor for i lang tid, og alle de her ting, ikke? Så det var helt klart min vision, men nu er jeg 33 og har stadig ikke børn. Nej.
Så det endte ikke sådan, som jeg troede, det ville ende. Så nej, altså helt ærligt, så 25 havde været min vision. Ja. Men nu, når jeg er her, hvor jeg er nu, så kunne jeg godt tænke mig, at der ikke var noget biologisk årsag, så jeg kunne vente endnu længere. Så havde du haft et barn på 8 år i dag. Imagine. Det kunne være en af dine lever. Og du sagde, at din alder, ikke? Det var sådan i slutningen af 30'erne eller sådan. Hvis jeg slet ikke skulle tænke på det der med... Jeg kan heller ikke lade være med en lille smule at have det med i overvejelserne. Selvom jeg synes, at din pointe er virkelig god med det der med, at jamen, det kan ikke nytte noget, fordi stress afføder bare stress. Eller sådan, det afføder bare, at man i virkeligheden nedsætter sin fertilitet potentielt ved at gå og bekymre sig så meget om det. Det er heller ikke noget, jeg bekymrer mig meget om. Det er bare noget, jeg sådan har haft overvejet. Men altså, ideelt set... Jeg tror, det er fordi, at jeg tænker, at med børn... Så det lyder bare på så mange, der har børn, som om, at hele deres liv bliver dedikeret til deres børn. Og alt handler om deres børn. Og sådan skal det være. Og det må jeg bare sige, der er jeg bare slet ikke inde. Nej. Slet ikke. Der er alt for travlt med alle mulige ting. Sådan, der handler om karriere, projekter og alt sådan noget. Nej. Det jeg har går svært ikke at lige se nu. det der i mit eget liv. At jeg er sådan helt dedikeret til noget, som hvor man skal ofre alt sit eget. Ja. Men der er jeg ikke endnu. Og det skal man jo heller ikke. Altså jeg vil jo mene, at man bliver meget bedre mor af at også være glad selv. Det tror jeg, du har ret i. Og man holder fast i nogle af sine fritidsinteresser. Ja. Stadig, selvom man er mor. Ja. Og man finder et godt sådan samspil hjemme med far. Altså, eller den anden mor, hvis man er til kvinder. Ja. Eller den anden far, eller hvor det var. Men i hvert fald, at man sådan har et godt hjælp af hinanden. Ja, og jeg skulle lige til at sige, at man finder jo nok et kompromis. Men det er jeg ikke engang sikker på, sådan er helt acceptabelt i alles øjne, eller i alles ører at høre. Nogen siger, man finder, du må ikke gå på kompromis. Jamen, og det er der, jeg dit barn, der skal man jo være jeg føler, at vi er ved at komme derhen, hvor folk de godt kan se, at det er okay. Men der er selvfølgelig stadig nogen, der tænker det der, som du siger. Men jeg håber, at mange tænker sådan, at selvfølgelig skal vi også have os selv med, fordi vi er da de bedste mennesker mod andre, hvis vi har det godt med os selv. Præcis, ja. Så at give op på sig selv og blive stresset, og der er jo mange, der er stresset i morsituationen, eller i morrollen og farrollen. Fuldstændig. Det er det, jeg synes, jeg hører, nemlig, at der går meget hamsterhjul i den, og praktisk. Glemmer sig selv, glemmer hinanden. Ja. Og nu vil jeg også sige, der er også de der singlemødre derude jo. Nu skal vi heller ikke glemme dem, og der er jo ikke mulighed for at dele det over mænd og nej, ikke på den måde, nej. Det er rigtigt. Det må virkelig være svært, altså nogle gange, at være ene. Om det, jeg håber, at man har venner, der vil hjælpe en, og familie, der tager over, når det er, fordi børn er syge nogle gange, og så er man den eneste, der kan passe dem, ikke? Præcis. Men der er også mange ting, jeg glæder mig til ved det. Ja. Altså nu er jeg jo en kæmpe stor Disney-pige, og sådan, så jeg glæder mig til, at jeg får nogle børn, jeg kan sidde og se Disney-film sammen med i en sofa med nogle popcorn og nogle dyner. Ej, Kræa, det glæder jeg mig til. Ej, ja. Så tegne med det er dem du god til. Og lave sådan nogle projekter derhjemme, og jeg glæder mig til, at de bliver lidt større, så jeg faktisk skal lære dem at kende og have samtaler med dem. Ja, og jeg glæder mig til at se alt igennem et barns øjne, se juleaften, og de bliver helt glade. Ja, du skulle lige nævne julen. Og se påskeæggejagten for dem. Ja. Altså, jeg får lyst til at gøre de ting, fordi de synes, det er så fedt, ikke? Ja, det bliver altså. Men det gør jeg i forvejen faktisk for min mor og min søster, og min kæreste og min svoger. Så skal de rundt på æggejagt. Det synes det er meget sjovt også. Ej, der er også rigtig, rigtig mange ting at se frem til. Ingen tvivl om det. Jeg har bare ikke travlt. Ja, det skal nok komme. Alting til sin tid. Så vores konklusion er... Hvad siger du? Der er ikke nogen konklusion. At man ikke skal stresse over det. Ja, jeg vil bare gerne have, at I derude I bare tager det til den tid, I selv synes. Lad være med stress. Og hvis det er, at I føler det der med, at I kommer i gang sent, så mediter. Ja. Næste emne. Vaner. Jeg har læst igen en bog, eller jeg har faktisk ikke læst den færdig heller. Jeg har startet på den der Atomic Habits, som er sådan en typisk sådan en bestseller-agtig. Ja. Som handler om det her med, hvordan man starter i de små med små vaner, og så gør dem til, altså implementerer dem i hverdagen, og at det med, at man ligesom ændrer små ting, bare det at kunne ændre noget til noget nyt, det gør, at din hjerne bliver trænet i at blive bedre til at få nye vaner. Så du behøver ikke at starte med nu skal jeg begynde at løbe hver morgen kl. 5. Det er sådan lidt voldsomt. Det er ekstremt, du kan også starte med at sige, nu reder jeg min seng hver morgen.
Ja. Fordi det er en træning stadig for din hjerne til at vende sig til at gøre noget hver dag, og vende sig til at lave en vane. Og så kræver du sådan en path på en eller anden måde, sådan en vej til, det er sådan her, man gør, når man skal lave en ny vane. Og så kan du gå videre til, nu vågner jeg lidt tidligere op. Okay, næste vane. Og så videre, så videre, så videre. Og det synes jeg bare er så spændende. Så jeg har hørt sådan nogle podcasts med det, og følger en TikToker, som går sindssygt meget op i det, og hun er virkelig kommet langt med det, og har virkelig skabt sådan fra, at hun var helt på bunden, og virkelig trist, og livet var lort, til at hun kom helt på toppen, og nu inspirerer hun andre med det, ikke? Og det er ikke fordi, jeg sådan, som sagt, eller som så har, ikke føler, at jeg er på toppen, men jeg føler, at jeg kommer nogle gange ind i sådan en hverdagsrytme, eller sådan noget, hvor det sådan begynder, hvor der kommer jeg ikke ud og går den der tur om aftenen. Jeg får ikke rørt mig nok, synes jeg selv, og så spiser man slik på sofaen i en hverdag, og så kommer man lige lidt for sent op, så man skal løbe ud af døren, og når lige at komme på arbejde, inden at det er for sent, og alle de her ting, altså, det kreerer bare en dårlig start på dagen. Og det gør sikkert også, at man bliver et lille smule dårlig humør, hvis man har sådan en start, ikke? Så jeg prøvede bare egentlig i mit eget liv at gøre nogle nye ting. Så noget, jeg har gjort i år, eller her efter sommerferien, da jeg startede op på arbejde, det har for eksempel været at vågne 5 minutter tidligere. Nogle gange 10 minutter. 5-10 minutter tidligere hver morgen, ikke? Det vil sige, at jeg faktisk har slet ikke stresset her i morgenerne nu, og jeg kommer faktisk på arbejdet imellem nogle gange er der 7:30, så er det nogle gange 20 minutter 8, og hvis det er rigtig, rigtig travlt, så er der 7:15, men stadig, sidste år var det, jeg er der tidligst 7:15, så nogle gange 10 minutter, og hvis jeg har haft det rigtig travlt, var jeg der 5 minutter 8. Det var virkelig, hvis der var kø og sådan noget, det var sjældent, ikke? Men det var bare så stressende, for jeg vågnede hver morgen, var agtigt. Altså sådan, nej, der må ikke være en kø på motorvejen, nej, jeg tager den her genvej, fordi så kan jeg måske nå det bedre. Altså virkelig stress hver eneste morgen. Så i år, der var jeg bare sådan, nej, det skal jeg satanede med ikke. Være sådan, nu skal vi have styr på det, de minutter tidligere. Og 5-10 minutter har godt nok gjort meget for min morgen, ikke? Og det er bare at komme tidligere op. Er du sådan en, der snuser, eller står du op ved første? Jamen altså, og igen sidste år, altså det var det, jeg følte, alt var bare gået galt. Så havde jeg 3 alarmer, nogle gange 4, før jeg vågnede, ikke? Og den sidste var 20 minutter i. Nu er den sidste 30. Det forstår jeg ikke. Altså 40 var den før, nu er den 30. Altså 6:40 var den før, den sidste alarm. Med. Ja. Og nu er den 6:30. Ja, okay. Så den første ringer 25, den næste ringer 30. Ja. Og så skal jeg op der. Så jeg har 2 nu. Du har og før 2. havde jeg 4. Så jeg har lige kottet de 2 sidste dage. Det er vildt flot. Altså hvis der er noget, der kræver selvdisciplin, så er det det der morgen op og i gang. Jeg synes, det er så svært. Så jeg har virkelig hatten af, for du... og min kæreste, han rejer sengen hver eneste dag. Og det sagde jeg faktisk til ham sådan... det gør han egentlig allerede sådan. Det var bare ikke altid, han gjorde det. Og jeg var sådan... Fordi han er den, der kommer senest op, så jeg kan ikke gøre det, så skal jeg ræge ham ind i sengen. Ja, det går ikke. Så det er ham, der ligesom har den chance, ikke? Og så sagde jeg, vil du godt prøve at huske det så godt du kan, fordi jeg kan mærke, at når jeg er støvallergiker, og når der ikke er kommet det her tæppe over mine dyner og puder, så ligger alt støvet sig, når vi forlader værelset, bare ned. Ja, det er klart. Og så når jeg ligesom kommer i seng om aftenen, op igen, ikke? Men ligesom, når vi så tager det her lagen af, så er det det, der ligesom har støven i sig. Og så lægger jeg mig i nogle nogenlunde mere rene dyner, ikke? Ja. Så det, og jeg kunne mærke nogle gange, når vi sådan, altså det begyndte at påvirke mig, og det har hjulpet, at han rejer den der seng. Så det er også flot, at han gør det værd. Så jeg faktisk også nærmest, altså jeg kan mærke de vaner, jeg får, tit så implementerer han dem også. Ja. Så for eksempel det der med, som jeg snakkede om med de dårlige vaner, kan du huske det, med sådan, om man spiser sukker eller... Og der er jeg jo stadig i den der med, at jeg spiser ikke slik i hverdagen, og det har jeg altså holdt stadig. Og det har også smidt af på ham, han spiser heller ikke slik i hverdagen. Han spiser det samme, jeg sidder og snakker, så hvis jeg sidder og snakker en riskiks, så spiser han en riskiks, ikke? Ja. Hvis jeg sidder og snakker og vindruer, så gør han det også, ikke? Ja, man smitter lidt af på hinanden. Hvis jeg sad og tog kinder, som jeg gjorde før i tiden, så ville han også sidde og snakke kinder, ikke? Så det hjælper jo også det man bor med. Han har i hvert fald, det er bare smittet af på ham. Ja. Ja. Og den sidste, jeg har gjort for tiden, som er ny af mine vaner, det er meditation om aftenen. Så før jeg falder i søvn, så er det bare lige at sætte sådan en sleep meditation på, eller et eller andet, der bare får en helt ned i kroppen, hvor man trækker vejret ind i næsen, puster ud af munden, og man mærker sin krop, og man kommer, og ved du hvad, det tager mig
Jeg når aldrig mere end 5 minutter inden den er så faldet i søvn. Altså jeg bliver simpelthen så træt. Fordi... Ej, hvor vildt. Ja. Så jeg kan også gå tidligere i seng, for jeg sagde også, altså jeg var nødt til at tænke, at hvis jeg skulle tidligere op, så er jeg nødt til også at gøre det i den anden ende, så jeg ikke bare kommer lige så sent i seng, og så får jeg mindre søvn. Jeg var nødt til at... Det er klart. Også fordi jeg var begyndt sådan, at jeg hver eneste dag, endte jeg først med at sove 11:45. Og jeg skulle altså helst sove senest 11:30. Og jeg har sovet senest, okay, måske 35 nogle gange, hvis jeg lige har været presset. Men jeg har virkelig holdt den. Så det er sådan, det har godt nok gjort meget. Hvad er 11:30? Er det også til tidspunkt, når din kæreste går i seng? Går I seng samtidig? Præcis samtidig. Ja, okay. Han får så en time mere end mig. Jeg har altid haft dårlig samvittighed over, at jeg går i seng på det tidspunkt. Jeg føler, at jeg går mega sent i seng, fordi alle folk går i seng kl. 10. Ja, det føler jeg også. Men jeg skal ikke have mere end 7 timer selv i ferierne, så vågner jeg 7 timer efter. Jeg går bare senere i seng, så går jeg i seng kl. 3. Men så vågner jeg stadig 7 timer efter. Okay. Ja. For jeg kan ikke sove så lang tid. Eller jo, det kan jeg godt, hvis jeg presser mig selv. Det er, jeg har ikke brug for det. Jeg vågner selv efter de der 7,5 måske. Ja. Så er det så fint. Så skal jeg simpelthen ikke sove mere. Nej. Og der er min kæreste sådan, at jeg kan sove hele dagen. Og stadig kunne sove mere. Og stadig kunne sove om aftenen. Altså, jeg forstår det ikke. Jeg kan også sove mere end 7 timer. Bestemt. Jeg kan sagtens sove det kan jeg også godt. Stykker. Det er jo ikke fordi... Nej, men uden at vågne. Altså. Ja. Oh well. Okay, så altså, jeg vil ønske, at jeg kunne gøre nogle af de der ting. Så hvad er dit tip til... Jeg gad godt både at gå tidligere i seng og stå tidligere op. Og... Ja. Så hvad er dit tip, siger du? Små? Ja, det er virkelig at sætte de små mål. Lad være med at sætte dig det største mål, fordi du vil måske gerne ende med at løbe hver morgen. Det er måske det, du gerne vil ende med at gøre, eller gå en tur hver morgen, eller sidde og faktisk have noget tid til at bare at nyde din morgen. Ikke? Ja. Men det er jo ikke det, du skal starte med, fordi det er jo et langt mål. Det er jo svært at gå fra, at man er stresset hver morgen, til at man lige pludselig, så nyder man hver morgen. Ja. Så er der ikke også noget med det der med, i hvert fald, at det tager 3 måneder at ændre en vane, eller det er bare et gang noget, man bare siger? Det vil jeg da også sige, at der er der noget i det. Men det, der egentlig man bare skal starte med, det er, at man skal sætte sig et lavt mål. Ja. Og det kan være at starte med at rede en seng hver morgen. Og det kan være at starte med at skrive affirmations. Skriv sådan, måske hver nat før du skal sove, hver aften før du skal sove, så har du sådan en aftenrutine, som er en ny ting, du gør, som du ikke har gjort før. Bare en ny ting. Det kan være, at du læser 2 sider i en bog, hver eneste aften fra nu af. Men så starter du jo med at få kreeret en læsevane. Ja. Og så bliver det, så var det lidt hyggeligt at læse, så bliver det til 3 sider, og så bliver det til 10 sider. Eller så bliver det bare til 2 sider, for det var dit mål. Ja. Og det er det eneste, du skal sætte dig. 2 sider, det kan du godt. Ikke? Altså så sæt det lavt, fordi så kreerer du en vane, og så kan du altså godt, så kan du nemlig holde fast i vanen, ellers så begynder du at drifte lidt ud af den. Ikke? Ja, det bliver mere holdbart. Ja, det gør det. Og så en enkel vane i din aftenrutine, en enkel vane i din morgenrutine. For eksempel, jeg vågner de der 5 minutter tidligere, eller hver morgen, der skal jeg give mig tid til at nyde min morgenmad, eller hver morgen, der skal jeg lave en skin routine. Det vil jeg bare gerne. Eller du ved, sådan et eller andet. Men igen, start i det små, det der kan lade sig gøre, så ikke, jeg skal lave en 15 minutter skin routine, fordi det er jo fra 0 til 100, ikke? Altså det kan, så start med én ting, og så når du får dem rigtig godt på plads, som jeg føler, jeg har fået mine nu, så kunne jeg begynde at sætte en til på. Så kunne jeg sige, godt, nu vil jeg gerne, fordi jeg læser ikke hver aften, så kunne det være nu læser jeg 2 sider oven i den der meditation. Først læser jeg 2 sider, så mediterer jeg, så går jeg i seng. Det kunne være den næste, ikke? Og så kunne det blive, så stacker man habit stacking, ikke? Ja. Så lægger man dem oven på hinanden, så man ikke bare starter. Der er jo mange, der siger, for næste måned, så træner jeg 3 gange om ugen. Den klassiske, den klassiske januar nytårsforsæt. Ja, præcis, og du kan ikke holde det, for du går fra 0 til 100. Det er rigtigt. Okay, for næste måned, så går jeg i fitness 1 gang om måneden. Ja. Okay, fordi så har jeg da trods alt været deroppe. Og så det kan lade sig gøre. Ja, og det kan måske lade sig gøre. Du siger, okay, det er 1 gang om måneden skal jeg. Der skal jeg bare op. Så har jeg jo så brugt mit medlemskab, ikke? Altså virkelig sæt det sådan, så småt, du tænker, det er åndssvagt det her. Fordi så kan du kun overraske og gøre dig selv glad. Ja, okay, fordi jeg tror nemlig, at den demotiverende faktor ved det, hvis for eksempel, jeg kunne godt tænke mig at begynde at træne igen, fordi, godt no, det var vi gode til. Det var vi faktisk rigtig gode til. Jeg skulle også nemlig til at spørge dig, hvad med det der med 5 år siden, jeg kan ikke huske noget. Det der med, at der er en alliance, fordi det tror jeg faktisk også godt kan hjælpe lidt, hvis man har flere om det. Men i hvert fald, så tænker jeg, hvis jeg nu skal ned og træne, hvis jeg nu siger til mig selv, at jeg kun skal træne 1 gang om måneden, så er det jo næsten demotiverende, fordi der vil være en del af mig, der tænker, det får jeg ikke noget ud af. Der kommer ikke til at ske noget. Men hvis man nu i stedet for tænker, at
Jamen, det er heller ikke det, der er endemålet. Det er bare en måde at komme hen til det er at din træne mere vanetræning regelmæssigt. først. Ja, så tror jeg i lidt højere grad, at jeg kunne få mig selv overbevist om, at det var en god idé at starte med 1 gang om måneden. Ja, fordi du skal jo tænke på, hvis du vil det her in the long run, og du kender dig selv. Man har prøvet mange gange, men har ikke fået det brugt, det dumme medlemskab. Så er det jo at sætte sig et andet. Så må man jo tage en anden fremgangsmåde. Så er det jo, fordur det jo ikke, du siger, jamen jeg skal jo have noget ud af det her. Jeg er nødt til at træne 3 gange om ugen. Jeg skal få en skid ud af det. Så du er nødt til at sætte et eller andet mål, du kan holde dig, så du lærer vanen at træne, og din krop begynder at vende sig lidt til det. Det var egentlig meget, var det ikke egentlig meget fint? Og sådan, ikke? Og så kan jeg også godt lide, nu har jeg jo faktisk lidt tid til at tage op i dag også. Fordi så er du mere, du har ikke et pres, du presser ikke dig selv fra starten og siger, du skal gøre det her. Fordi hvem har lyst til at gøre noget, man skal gøre? Man har mere lyst til noget, man har lyst til at gøre. Eller sådan, man må gerne, hvis man vil, agtigt, ikke? Ja, så rigtigt. Jeg tror bare, du skal tricke din hjerne. Den er god. Gode tips. Ja. Men har du nogle vaner, som du holder fast i, som du virkelig sådan, du ved, som du synes er lidt sådan, det er faktisk en ret god vane, det her. Drik masser af vand, du rører dig 30 minutter hver dag. Altså sådan de der, hvor man sådan, okay, det er faktisk en af mine gode vaner, det her. Ja, jeg tror, at jeg har en vane, der hedder, at jeg som regel ikke snakker, medmindre jeg virkelig craver noget. Og så er der en, der sagde til mig en gang, jamen jeg craver jo noget altid. Nå ja, okay, det er så selvfølgelig også rigtigt. Jeg craver faktisk ikke altid noget. Det er ikke sådan, at jeg sidder lige her nu og tænker, at jeg har lyst til chokolade eller chips. Det er faktisk bare, man har lyst til at sidde med noget i hånden. Eller ja, sådan. præcis. Det er ikke det, man craver det. Man har bare sådan, det er bare... Præcis. Jeg synes, jeg er rimelig god til egentlig kun at snakke, når det faktisk er fordi, jeg sidder og kan mærke, at jeg har vildt meget lyst til den der specifikke snack. Og så spiser jeg den også helt med god samvittighed. Ja, og så er jeg vanddrikker. Stor vanddrikker. Ja. Jeg er ikke sodavand. Jeg kan ikke sådan rigtig lide den der følelse af klistrede tænder, og det synes jeg får af sodavand. Så nogle vaner, synes jeg er meget synes, gode. Jeg får det mest af sodavand med sukker, og ikke sodavand zero og sådan noget. Nej, det er selvfølgelig ikke lige så slemt i hvert fald. Nej, det er heller ikke helt lige så slemt. Det vil jeg give dig ret i. Fordi det er sukkeren, der giver den der klisterfølelse. Og det er så lækker. Sådan efter sådan en bytur. Ja, det er rigtigt. Ej, det værste. Ja. Men jeg har egentlig jeg har rigtig meget, jeg kan forbedre. Jeg bliver helt inspireret, når du snakker om alle de små ting, du har gjort, fordi at... Men det er også noget med, det er en anden vane, som nogen kunne måske ville lave om på. Det kan være sådan noget med, hver gang jeg har spist noget, så rydder jeg det op med det samme. Eller, du ved, det var jeg sådan nogle ting. Hvad siger du? Det kunne jeg også lære noget. Jamen altså, de der ting, men man skal tage kun højst 2 små ting, man gør. Ja. Man ved, man kan holde. Det kunne være en morgenting, en aftenting, eller det kunne være jeg gør det her efter maden, og så om aftenen gør jeg det her. Altså, det er virkelig 2 bitte små ting. Ja. Start med dem, og så når du, okay, nu er jeg godt ind i den, så kan du stakke ovenpå, ikke? Men det kunne nemlig også være det der med, hver gang jeg har drukket noget, så skal jeg sætte det på plads igen, og lige vaske det op, eller putte det op for skeen, eller hvad det kan være, ikke? Fordi det er jo sådan små ting, der gør, at du faktisk ender med at have et rent hjem på sigt. Så får du lige nu stod jeg der alligevel, og jeg havde rejst mig op, og så tager jeg lige det andet, der står i vasken, eller hvad det nu kan være, ikke? Det er rigtigt. Så. Og det giver faktisk noget ro, så det giver noget overskud også. Nogle gange nogle lidt af det. I virkeligheden så er der faktisk rigtig mange af de vaner, vi gerne vil, som giver os overskud, hvis vi fuldfører dem, men årsagen til, at vi har svært ved at fuldføre dem, fordi vi ikke har overskud til det. Præcis. Så det er sådan en lidt... Dårlig rutine, eller dårlig cirkel. Dårlig cirkel, ja, en ond cirkel. Ja, helt klart. Det er jo det, vi skal have brudt ud af. Og det kan jo nemlig også være sådan noget som at gå en aftentur hver aften. Ja, præcis. Især sådan noget der med at få rørt sig og komme ud og få set noget natur og sådan noget. Det er virkelig noget, vi alle burde. Ja, vi er også blevet meget bedre til at gå ture herhjemme. Jeg synes, det var da også derfor, jeg startede de vaner, for jeg synes virkelig, vi var gået ind i sådan en total dovenhedens tempel. Altså virkelig. Ja. Fordi vi havde haft så meget ferie, og så stikker man bare der, og så kan man ikke blive ved med at finde på ting, og så ender man bare... Ja, vi endte bare i sådan en dårlig cirkel, synes jeg. Med sådan, hvor det blev for kedeligt, og for sådan... Nå, så ligger vi her igen, ikke? På sofaen. Så jeg kunne mærke, at i det mindste bare, hver gang jeg går en tur, så føler jeg bare bagefter, at jeg har meget mere energi. Jeg er meget mere glad, og jeg føler, at jeg har fået brugt min krop, og jeg faktisk har været ude og ligesom... Altså faktisk, at der har været en, hvad siger man, en reason, eller sådan, hvad siger man, ja, et formål med min dag, præcis. Ja, det var bare det emne. Nu skal vi til at have et dilemma. Dilemmaet, det er, hvornår kan piger begynde at gå med makeup?
Det var der en, der skrev til mig på min Instagram. Det er et rigtig godt dilemma. Ja. Hvornår kan man begynde at gå med make-up? Og det har jeg jo meget tæt på, fordi at jeg var lærer. Ja. For en 5. klasse. Hvad oplever du i praksis? Jeg oplever 6. klasse begynder de at gå med mascara. Ja, okay. Og i 5. begynder de at gøre det lidt til sådan en fødselsdag, og så når de lige skal være lidt fine, så kan de lige tage lidt mascara på. Ja. Jeg kan forstå, jeg synes, det lyder som om, at alderen er gået ned for, hvornår man begynder på de slags. Ja. Hvilket vil give meget god mening, fordi folk har smartphones tidligere, og så bliver de eksponeret for meget mere af den slags, og, sådan, og så kommer nysgerrigheden noget før. Ja. Jeg mener selv, at jeg også startede. Nu vil sige, at jeg startede tidligt. Jeg var nemlig 13-14 år, da jeg begyndte at gå med make-up, så jeg har været i 7. klasse cirka. Det er da ikke tidligt. Det gør jeg også. Know. Præcis der startede jeg også. Ja, okay. Jeg startede i 6. med at gå med mascara, kan jeg huske, hvor jeg prøvede sådan lidt af. Jeg tror måske ikke, jeg gik med det i skolen. Nej. Det var mere sådan, jeg prøvede det af derhjemme. Ikke? Jeg var full on i 7. Ja, fordi jeg gik på sommerferie i 6. tror jeg, uden noget som helst, og kom tilbage, og så var de sådan, hvem er det der? Ja, præcis. Ej, men 7. også her, det var der, det virkelig tog fart, ikke? Og det var også der, man begyndte at feste lidt, kan jeg huske. Det var bare sådan noget sodavandsfester og sådan noget, og nogen begyndte at drikke lidt, men det var ikke sådan, fordi jeg i hvert fald drak særlig vildt, men overhovedet, jeg drak faktisk overhovedet ikke, før gymnasiet. Men det var der, det gav jo ligesom mening, at alt det der kom på samme tid med fester, og man var lidt mere interesseret i drengene, og det kom der i 7. kan jeg også huske for mig. Ja. Så jeg vil nok, altså, og jeg føler faktisk det samme nu, når jeg ser det på den skole, jeg er på, at de begynder lige så stille med en lille smule mascara, nogen i 6. lige lidt en gang imellem. Ikke alle overhovedet. Og i 7. begynder lidt flere at gå ind i den verden. Men der er ikke mange, der gør det meget. Nej. Det er få, der virkelig gør full on Thea. Eller Maria. Ej, jeg gik heller ikke med foderne i hverdagen, synes jeg. Ikke, jeg kan huske, jeg tog nogle eyeliner på, kunne jeg godt finde på en sort eyeliner og noget mascara. Jeg tror, jeg er stolt bag af en eller anden pris nej. for skolens sminkedukke, eller noget i den retning, som jeg tror, jeg fik, da jeg gik i 8. Og det var noget 9. klasse. Altså, hvad havde du på med? Var det igen som ligesom i dag, hvor det var din hud? Meget eller hvad? Girl. Eller var det også dine øjne? Jeg havde det hele på. Foundation, concealer, mascara, eyeliner, noget på læberne. Det eneste, jeg ikke lavede, det var min bryn. Bryn startede jeg først med meget, meget sent. Ja, det gjorde jeg også. Så var det bare sådan blegebryn. Og jeg gjorde heller ikke sådan noget det her, altså contouring og sådan noget. Det var slet ikke en ting. Nej, det var ikke en ting. Altså, så den der typiske 2006-2007 makeup. Men ikke, jeg var ikke sådan fuld, hvad kaldte man dem? Man kaldte dem et eller andet dukke. Nej, de hed et eller andet smukke dukke, sminkedukke, et eller andet i den retning. Jeg var ikke, benægter jeg? det kan godt være. Det fra bimboen selv. Hvad? Nej, ikke bimbo. Nej, det hed sminke. Jeg tror bare, man kaldte det sminkedukke. Der var den der sang, sminkedukkesangen. Nå, du er altså lidt yngre end mig, så jeg kan simpelthen ikke... men så meget. Nå, okay. Ja, fordi du ved, hvad hørte man i 9. klasse kontra hvad hørte man i 3.G? Eller i snart det er måske også universitetet. Rigtigt. Altså jeg er jo alligevel, du er 30, jeg er 33. Så 3 år, der var jeg jo i slutgymnasiet, da du var ikke i 9. ikke? Der var jeg i 3.G. Ja, okay. Ja. Det er også, så det er jo lidt sådan... Men jeg havde lidt af det hele, faktisk, dengang, kan jeg huske. Ja. Brugt lidt af det hele. Den make-up-tid, der var dengang, den var jeg på. Altså, jeg tror, at jeg vil nok... det første, jeg tænkte, da du sagde, hvornår er det okay at gå med make-up, det var, at jeg tænkte, okay, hvad vil jeg selv opfordre mine børn til? Hvis jeg fik en datter en dag, hvor gammel ville jeg så synes, hun skulle være, før det var okay? Og sådan noget. Og jeg tror, at hvis hun kom i 6. klasse og sagde, jeg vil gerne, nu har jeg set alt det her, og andre prøver det, og hun har selvfølgelig også ledet med mig, og så man kan jo heller ikke sådan sige, du må ikke. Ja, det er for en edderkop, der ligger herude. Det vipper. Ja, præcis. Så tror jeg da nok, at jeg vil gøre mere ud af, så endelig at prøve at lære hende, og lægge det pænt, og måske minimalistisk, end jeg ville sådan begynde at snakke om forbud, eller alle mulige ting. Jeg tror mere, jeg vil sige, hvis du endelig er nysgerrig, start med at gøre det i hjemmet, først. Og lær det lyder som om, du skal drikke. Det gør jeg. Men det gjorde jeg selv. Jeg lagde altid make-up selv hjemme først. Og lige sådan fandt ud af, hvad jeg er for en make-up-mæssigt. Det gør jeg også. Fordi man prøver mange forskellige... Jeg prøvede at blende derhjemme. Lave smoky eyes. Ja. Hvordan gør jeg det? Jeg prøvede at lave sådan Britney Spears make-up, så det var noget med sådan... Jeg følte, hun havde meget sort rundt om øjnene dengang. Det gør jeg også. Uden at det var sådan punk-agtigt. Ikke punk-agtigt, men hun havde sådan... smoky. Det prøvede jeg også at gøre. Det fungerede slet. Bare sort eyeliner. Over det hele. Mig. Ja.
Fordi jeg havde så lyse øjne, og alt var lyst, så bare sådan så mørk, jeg kunne. Jamen det var altså også trenden dengang. Ja. Der var masser, der gik med eyeliner, det gjorde jeg også selv. Hvornår var det, jeg gjorde det? Det var i... Det startede jeg rigtig meget med den der... Ej, det gjorde jeg så lang tid op, men jeg startede med det i 7. faktisk. Jeg tror, jeg startede med det. Og det er det, jeg mener. Jeg tror, den der sådan meget eksperimentelle makeup, hvor man nogle gange går full on, fordi man lige skal prøve at se, hvad kan man. Der vil jeg nok sige, start lige med at gøre det i hjemmet. Ja. Og hvis det er noget, du kan have med på i skolen, så lad mig lige lære dig et par tricks. Ikke? Ja. Eller eventuelt lige lægge det på dig, og så kan du prøve at gøre det efter. Jeg vil også sige, 6. må man godt så småt. Ja. Begynder lige dække en enkelt bums. Ja, start med noget naturligt. Dække en enkelt bums, hvis den er helt slem den dag, og du har lyst til det. Ja. Lige en lille bitte smule mascara på. Lige sådan et enkelt af. Jeg har faktisk, der var et tidspunkt, hvor... Og så 7. må man ikke, at man skal gå full on til Maria, men man må godt begynde i det 7. Det må man godt for min skyld som mor. Ja, der var et tidspunkt, hvor jeg lagde makeup på min kæreste faktisk. Ikke? Det for et par år siden. Vi tænkte, det kunne være skide sjovt. Og du ved, der er altid de der sådan, når man ser kvinder lægge makeup på mænd, så ligger de altid sådan grim makeup på mænd. Er vi enige? Det er altid sådan læbestift ud over det hele. Nej, gør de det? Ja, det gør de da. Jo. Når man ser det sådan i sådan noget tv, hvor det skal være sådan sjovt, så laver de sådan grim makeup og sådan. Og jeg var sådan, you're gonna be surprised. Jeg lagde den flotteste makeup på min kæreste. Han var virkelig sådan... Jeg tror, han kiggede sig og spejlede over sådan, wow, måske skulle man have været født som kvinde. Han var virkelig, det var virkelig flot til ham. Det må jeg sige, han har også bagefter sagt. Skal vi prøve igen på en tid, for det var ret sjovt. Ja. Nå, det var et tidsspor. Undskyld. Sidste emne i dag er legekøbe. Ja. Ja, det har du glædet dig til. Det har vi haft på i lang tid, men jeg synes, den giver rigtig god mening nu. Mm-hmm. Fordi det er mit emne. Ja. Og jeg... har jo egentlig bare tænkt i lang tid, skal man bare være lejer resten af sit liv? Mm. Skal man købe noget? Hvordan kommer jeg ind på boligmarkedet i København, når det er så sindssygt? Ja. Så jeg har bare sådan, jeg har snakket med min bank, hvor meget kan man låne for, snakket med min kæreste om, vi skal spare op, og jeg har også selv sparet op i mange år. Men jeg har aldrig ejet noget andet end en bil, og det er jo en dårlig investering. Må jeg spørge om noget? Mm? Ikke fordi jeg var afbrudt dig. Nu skal du ikke nødvendigvis sige, hvad din bank har sagt, du vil låne for. Men det, jeg gerne vil spørge dig om, det er, vil du overrasket over henholdsvis, hvor meget eller hvor lidt du kunne få lov at låne for, i forhold til, hvad tingene koster derude? Fordi hver gang jeg har prøvet de der beregninger, jeg har nemlig prøvet sådan, hvordan ser din økonomiske, så kan du få det her. Så har jeg været sådan, det der kan jeg ikke købe noget for. Ja. Jeg er altså også studerende. Men alligevel, så er sådan, det kan jeg ikke købe noget som helst for. Mm-hmm. Og du er også kun dig. Ja, altså, også kun mig. Ja. Så det tænker, det bliver ikke i København. Nej, præcis. Det er også det, jeg tænkte. Mm-hmm. Men altså, jeg kunne godt købe en andelslejlighed, fordi jeg fik der, altså i København. Det kunne jeg godt finde. Mm-hmm. Det vil nok ikke blive den største, og det vil nok ikke ligge midt på Østerbro. Men jeg vil godt kunne finde en til den pris i København. Ja. Måske her i Brøndshøj. Men... Altså en andel, ikke ejer. Men så snakkede jeg sådan, så jeg startede lidt med at være henne. Min rejse var sådan her. Okay, jeg leger bare resten af livet. Det var det første, jeg tænkte. Ja. For jeg er inde i KAB, som er et boligselskab, hvor jeg stod i, siden jeg var 3. Så jeg egentlig har en høj anciennitet, og jeg har også boet inde i det. Så jeg har sådan at på den interne har også en høj anciennitet i det. Så jeg er på ventelister til nogle andre steder, som er sindssygt billige, og som er store, og jeg kan bo i så lang tid, jeg nærmest har lyst til. Eller altid faktisk. Så det var det min første tanke var bare sådan, men jeg må da bare lege. Hvis jeg får sådan en der, så det er jo bare, altså, jeg bor til 5.000 om måneden lige nu, ikke? Og vi bor 2 her. Mm. Så det er jo sindssygt billigt, og vi bor midt i København, eller vi bor det er meget billigt her. Ja. Mm. Så det kan ikke gøres billigere. Så jeg var først bare sådan, fuck det, jeg bliver sådan en, der leger for evigt. En evighedslejer. Ja. Og så går jeg hele tiden for mig tilbage med, så har jeg jo ikke nogen formue. Jeg er jo ikke noget værd. Altså ikke, det er jeg selvfølgelig sådan personligt, men sådan rent økonomisk, så har jeg jo ikke nogen værdi. Jeg har jo ikke nogen værdi. Jeg har min bil, men det er jo en dårlig værdi. Altså den mister bare værdi. Ja, den bliver i hvert fald ikke mere værd med tiden. Præcis. Så har jeg også lidt investeringer. Og det er jo sådan, jeg prøver, og jeg har noget opsparing. Men det er jo ikke en værdi, der er særlig sådan stor. Så jeg tænkte bare, det er også bare irriterende, fordi min drøm er jo egentlig at kunne købe et eller andet, som virkelig er mit drømmehjem, og hvor jeg kan få min familie fra Jylland over at besøge mig, og jeg har plads til folk, jeg kan holde alle mulige fester, for jeg elsker jo at holde fester og have folk på besøg. Jeg kan have et musikstudie, hvor jeg kan larme, fordi folk de klager, der bor under og over mig og sådan noget.
Så du ved, der er også nogle drømme, jeg sådan, dem vil jeg også bare gerne, ikke? Og så gik jeg så lidt hen til, okay, så må det være andel, for det har jeg da råd til. Så må jeg finde noget der, starte et sted, og starte lidt ude, sådan lidt mere ude, måske i Søborg, ikke? Andel der, og så kunne vi sådan arbejde os hen til noget andet. Hvilket også stadig er en tanke, der kunne godt lade sig gøre. Men så vil vi igen også sidde lidt stramt, fordi en andels koster altså noget i København. Også selvom det er en andels. Det gør de. Ja, og vi vil ikke have så stor en fortjeneste måske. Hvis vi er heldige, så stiger andelskroner, så får vi måske en fortjeneste. Hvis vi ikke er heldige, så er det bare en opsparing. Ja. Altså, og så er det jo ikke, så kan man sige, at alt det, man laver i den, det får man til at betale tilbage med, men det er jo ikke sådan, at man får en fortjeneste af, at man har brugt en masse tid på det, så det er lidt demotiverende på en eller anden måde. Det er også så. Ja, så du ved, men det var også en idé, ikke en dårlig idé. Og så gik vi sådan lidt videre til, om vi kunne købe et hus, der lå sådan lidt mere ude på landet. Men så er problemet, at Sebastian, han er DJ, så han skal have et S-tog, fordi han skal til hjem midt om natten og på arbejde midt om natten. Det er klart, altså, det er virkelig, nogle gange så er han hjemme kl. 5. Og hvis du så, altså, han skal også op og på arbejde på et eller andet tidspunkt, så jeg kommer hjem meget senere end 5 er noget lort, ikke? Så vi skal virkelig sådan have muligheden for, at han kan komme frem og tilbage, ikke? Ja. Uden at skulle parkere ind midt i København og alt det der, ikke? Så det var ret vigtigt. Og det er jo svært, fordi det der er dyrt, det er at bo tæt på et S-tog. Og så kørte vi så her forleden, så kørte vi sådan ud til alle de der Væksø og Stenløse og det der mod Frederikssundstoget der, det der hele den strækning. Og ja, det var også billigere, og vi kunne jo også godt få noget derude. Dog nok ret langt ude nu til at starte med. Og så er det igen det der med, hold kæft, hvor vi er langt væk fra København. Vi bruger København så meget. Altså, vi er virkelig sådan københavnere. Ja. Ikke? Ja. Altså, vi bruger bare byen. Hvor andre, der er mange, der elsker naturen, det gør vi også. Men vi bruger bare byen så meget. Jeg går til kor ind i byen. Han arbejder på Vesterbro. Han arbejder som DJ om natten. Og udover det, jeg går i byen hver eneste weekend med veninder på et restaurant, eller på ud og danse, whatever. Jeg bruger det så meget. Min familie bor inde i byen. Min mor bor på Itens Brygge, min søster bor på Amager. Så, ikke? Altså, så bliver man også bare sådan, det er for langt ude det her, det er for landagtigt. Så snakkede jeg med en kollega, som siger, at hun havde købt et sommerhus. Og det var sådan, at hun var kommet ind på boligmarkedet dengang, for så havde hun fået en fortjeneste på det her sommerhus. Og så var hun kommet ind på den måde, og så tænkte jeg, gud, sommerhus, jeg har ikke tænkt i sommerhus. Og ja, det var bare sådan, jeg tror, det er vores ting, fordi sommerhus kan man købe lidt længere væk, til en mindre pris, og så kan man finde noget, der måske ikke er færdigt. Sådan, altså, du ved, det kan stadig laves lidt bedre. Ja. Og så kan man gå nu som det, man har et projekt sammen, men kan i weekenderne tage væk fra København, og ligesom nyde naturen, som vi også elsker. Men så når vi har vores hverdag, hvor vi netop er meget i København, eller de weekender, hvor vi netop skal meget i København, så er vi inde i København. Ja. Vi kan lege det ud, hvis vi har lyst til det en gang imellem, hvis vi mangler de ekstra penge til huslejen den måned, fordi vi måske skal ud og rejse, eller whatever. Så kan vi lege det ud, for det er vores. Vi kan gå, jamen det der med, at vi bare kan gå nus, og vi kan så ting, og øve os på at have en have, og passe og pleje et hus. Ligesom øve os, det er en øvehus på en eller anden måde, ikke? Ja. Og det kan vi jo sagtens have i nogle år, selvom vi måske vil have børn på et tidspunkt og sådan noget, selvom vi bor i en toværelses. Vi har ikke sådan på den måde så travlt med den husleje, vi har nu, så vi har meget lav husleje, som I kunne høre før. Så jeg blev sådan helt, wow, så vi skal faktisk ud og se på sommerhus i weekenden, så jeg glæder mig her meget. Ja, men hold da kæft, hvor er det en sindssyg svær ting, Ja, det her. Det er altså virkelig. Er man lejer, eller man køber? Og hvad er godt, og hvad er skidt? Og der er kommet en dokumentar på DR1 lige nu, som en af mine kollegaer også fortalte mig om, som handlede om, hvor svært det er at komme ind på boligmarkedet i København, og hvor meget vores børn, mig og mine børn engang, når de bliver vores alder, og skal ind på boligmarkedet. Hvor dårligt de er stillet. Det er umuligt. I dag er det selv umuligt for folk, der har en rigtig fin økonomi. Ja, det er rigtigt. Hvad er dine holdninger til det her, Thea? Hvad har du lavet tanker i din fremtid, og hvor er du nu, og ja, hvad er dine drømme, og hvordan vil du komme ind? Altså, det vil jeg egentlig også gerne høre om. Ja, min drømme er helt klart at få noget købe. Jeg har modsat dig ikke skrevet op nogen steder. Nej. Så hvis jeg skal ud og lege noget, så kigger vi på husleje, der starter for 10.000 op. Fordi det er det koster. Og jeg synes jo, det er vanvittigt. Vi havde også lige, din far kom lige til at nævne her, lige for ikke så lang tid siden, at han havde lige stiftet bekendtskab med, at der var husleje på 22.000 her i København, eller sådan noget. Ja. Og det synes jeg også, jeg har det også bare sådan, det er fuldstændig vanvittigt. Altså, så vil jeg hellere
vil jeg hellere købe noget. Ja. Og så ved jeg, så betaler man af på lån, man betaler renter, det er stadigvæk højt, men hvis du alligevel giver 20.000 om måneden for noget, så Det er det. og man skulle lige så godt prøve at se, om ikke man kan få lov at købe noget i stedet for, i det mindste, for så stopper det jo på et tidspunkt. Det gør det ikke, hvis du lejer. Plus, bliver det bare ved. det ind i en opsparing, for du får det her tilbage. Jeg ved godt, der er... Renterne får du ikke tilbage. Nej, du får ikke renterne tilbage, og du får heller ikke... der er også sådan en boligafgift. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men der er jo noget, du ikke får tilbage. Ja, men det er minimalt i forhold til, hvor meget du lægger i noget nu. Ja. Og hvor meget det faktisk også har... Det er jo det, man siger jo derude, investeringsfolk siger, ja, men skal du investere i noget, så skal du investere i mursten. Det er bare det, der er det mest sikre at investere i. Lige nu i hvert fald. Og i hvert fald i København-området, ikke? Ja, fuldstændig. Min strategi er, jeg vil gerne købe noget på et tidspunkt, så min strategi er, det skal jo lige siges, at jeg er stadigvæk studerende, jeg er stadig på SU, så det er lidt begrænset, hvor meget jeg kan spare op. Ja. Men ellers så spare op, og investere det, der bliver sparet op i aktier, sådan så det... Og det snakkede vi om sidst, så det snakkede vi lidt om sidst, ja. Sidste episode. Så man ligesom får sin formue til at vokse, så man har noget mere at gøre godt med. Og så tror jeg ikke, at jeg har noget imod at tage et par år, hvor at jeg, efter jeg er færdiguddannet, stadigvæk holder mit forbrug lavt, så jeg kan spare mere op per måned, så jeg kan gå ned til banken og sige, jeg har den her formue, jeg kan ligge, så jeg kan få lov at låne for det mere. Fordi man er jo bare nødt til at, enten så skal vi alle sammen kollektivt tage en pause for at købe noget, sådan så man tvinger priserne ned, eller så er du nødt til at være med. Og den eneste måde, vi kan være med på, det er ved virkelig at spare op. Eventuelt prøve at se, om man kan få indkomst fra flere forskellige steder. Men det er svært. Det er svært, hvis du har 37 timers arbejde, men det er helt klart værd at kigge på. Aktier er en af mulighederne. Du kan købe de aktier, der giver udbytte tilbage, så får man nogle små puljer penge i løbet af året. Men du skal have mange aktier stående, mange penge investeret, før at det sådan er et signifikant beløb, du får ud. Ikke? Men det er hvad er så din drøm af, hvor nu har vi jo kigget, nu har du hørt alle de der, vi har været igennem med, hvor vi vil bo, og hvad vi synes er langt væk. Og... Ja, jamen, jeg tror ikke, jeg vil nævne specifikke byer, men jeg kan sige så meget, at jeg kunne godt tænke mig at bo sådan lige lidt uden for København, tror jeg. Ja. Ikke midt i København. Det har jeg egentlig ikke behov for. Men lige sådan lidt udenfor. Heller ikke for langt væk. Nej. Men så altså, du er heller ikke sådan til, at det skal være for meget land? Altså, eller hvad? Nej. Okay. Ikke for meget land. Okay. Det må gerne være lyst om aftenen, og butikkerne må gerne lukke sådan før. Ja. Ej, det var meget københavneragtigt at sige. Og butikkerne skal altså helst lukke kl. 10 tidligst. Helst. Eller, tidligst. Det er man jo også vant til. Ja, altså jeg har ikke noget imod at flytte lidt ud. Årsagen til, at jeg har ikke sådan det vilde behov for at være lige midt i, hvor det sker. Men ellers er det selvfølgelig fordi, at det er det mest realistiske. Hvis man gerne også vil have noget, hvor der er noget plads, og der er nogle kvadratmeter, så er man nødt til at skulle lidt ud. Sådan har jeg det. Det tror jeg i hvert fald, jeg kommer til at være nødt til. Ja. Men altså, jeg tror faktisk sådan, nu snakker vi om det i et af de andre episoder, hvor vi snakker om indretning, og hvad gør det hjemme hyggeligt. Men det der med lys, det betyder bare så meget for mig, og jeg føler bare ikke, at de steder, jeg kan købe og lege for de penge, jeg har, at det bare er nogen... bælragende mørkt udenfor. Og så føler man sig helt alene i verden. Nej, det er bare, at de er tit sådan lidt gamle huse og lejligheder, ikke? Ja. Og de her små bitte vinduer, og altså når jeg har været ude og kigge på de der, bare sådan som KAB har, altså mange af dem er bare, det er bare sådan gamle, det er meget gamle bygninger, de her små vinduer, der bare, og det betyder bare meget for mit velvære, så skulle jeg sådan, altså også en altan for den så skyld, og det er der også mange, der ikke har i KAB, så det er sådan at gå lidt på kompromis, men der kunne et sommerhus jo være rigtig fedt, fordi så har man jo, man får ligesom stillet den lyst. Helt fordi klart. Man jo har den her have, man kan, vi kan lige købe det der til haven, og vi skal også lige op og plante dem der, og du ved, have hele den der, det er ens eget, og man kan sidde derude, og man kan gå ind og ud nemt, og du ved, der i sommeren, ikke? Som vi mangler så meget herinde i byen. Men mit mål med at egentlig at ville have den her formue, og kunne købe, hvad jeg vil, det er, at jeg får et hus, hvor jeg har værelserne til de børn, jeg nu engang har det på det tidspunkt, selvfølgelig. Og at jeg så har et værelse ekstra til, når der kommer gæster fra Jylland og Polen. Ja. Og at jeg så har, altså hvis jeg simpelthen helt være optimalt, så skulle det også være et værksted / et studierum, eller sådan et... sådan et rum, man kan bruge til sin hobby. Ja, hobbyrum, ja. Hvis det kunne sådan en garageagtigt, altså sådan,
Det vil være, hvis jeg virkelig sådan... Skulle drømme. Ja. Og så et lyst hus med masser af vinduer. Ja, det kan jeg godt føle. Og så skulle vi være tæt på en S-togsstation, nogenlunde tæt. Det kunne være sådan noget Birkerød, for eksempel. Altså bare for at tage en eller anden by, ikke? Ja. Sådan, det er tæt nok, det er stadig lidt langt væk, det er hyggeligt, der er et S-tog, du ved. Altså sådan noget, eller det, ikke? Det kan også være andre byer end den. Det var bare tilfældigt. Det skulle også være Frederiksberg. Haha. Totalt sådan midt inde i byen. Ej, jeg kan egentlig godt lide, at det også er lidt tæt på noget. Det må faktisk være tæt på noget vand, så hvis det kunne være kystbyerne, kunne det også være nice. Ja. Så det kunne jo være drømmen, ikke? Og der skal vi jo starte et sted. Vi kan jo ikke bare hoppe derop. Nej. Fra 0 til 100. Bankdamen siger nej. Apropos vanerne tidligere. Så du tænker at lave en melleminvestering? Ja. Hvis man kan sige det, kalde det det. Og jeg har bare været så heldig at finde noget mega sådan håndværkertilbud-agtigt, så jeg glæder mig her meget til at komme op og se det. Fedt. Og så kommer vi jo til, og hvis det er, så kommer vi til at bo tæt på hinanden. Ja. For vi har begge to sommerhus. Ja. Er det ikke rigtigt? Eller det er ikke mit eget sommerhus. Nej. Det er familiens sommerhus. Ja. Præcis. Ej, det kunne altså også være hyggeligt. Kunne det ikke bare være hyggeligt? Det kunne det. Oh my god. Det er faktisk til gengæld sådan, hvis jeg sådan virkelig skulle drømme. Vi laver en squatby. Hvis jeg virkelig skulle, altså jeg vil faktisk sige sådan, at hvis jeg virkelig skulle drømme, hvis jeg gik hen og vandt i lotto eller sådan noget, så tror jeg faktisk ikke engang, at jeg ville købe et hus. Jeg ville købe et par huse, lige sådan ved siden af hinanden i nærheden. Og så lige få hele familien tæt på. Ja, det har bare min mor talt om mange gange. Men kunne det ikke bare være... Ej, det kunne være så fantastisk. Vi har talt om, at... godt. Vi har talt om, har du set de der huse inden, vi får dem aldrig, så derfor kan jeg lige så godt snakke om det. De der huse inde på Islands Brygge, der er ned til der vand, men der strand. Det er sådan nogle 3 etager eller sådan noget. Med sådan, det er lige helt inde i Islands Brygge. Stay lidt længere ude. Okay. Der er sådan en fake strand, og så er der sådan nogle 3 etagers huse. Rækkehuse-agtige. Ja. Med en tagterrasse. Ja. Lige der. Det er vildeste, og de koster jo... Jeg kan ikke huske, hvad det var. Om det var 15 millioner eller sådan noget. Oh gosh. Men de er i hvert fald sindssygt. Og de er... Oh my god. Så lækre. Og min mor, hun var sådan, jeg har gået og drømt, at så havde jeg det her hus, så skulle du have det i midten, og så skulle Anna have det endehuset, fordi så var der lige lidt ekstra have til deres hund, og så, du ved, og så kunne børnene løbe fra, du ved, igennem vores have, og sådan ind til mormor, ind til moster, og ind til... Det kunne jeg godt tænke mig. Og så vil jeg også bare lige sige, at der er jo noget videnskab, som der viser, at hvis der er noget, der forlænger levetiden, så er det faktisk, at man bruger rigtig meget tid sammen med sine relationer. Det forlænger levetiden mere, end at spise sundt og dyrke motion og så videre. Det er at være tæt på sin familie, hvis man ellers har et godt familieforhold. Skal lige, det er bare relationer. Punktum. Ja, de gode relationer. Tæt på dem, det er livsforlængende. Ja, det er skide sundt. Men så er der også studier, der siger, at man skal ikke at bo i et hus med familien er ikke altid det bedste. Nej, altså man skal lige sådan have lidt afstand. Ja. Men bare sådan der, hvor man kan komme hinanden. En rækkehus sådan en anden, det kunne man sagtens have. Ja. Man skal ikke vi er også bare mega til hinanden med vores mødre. Vi er så også med min far, vil jeg sige. Nu skal jeg ikke lige lade ham være uden for den her snak. Nej, men det er også helt klart min drøm. Altså hvis jeg kunne, så ville det være, ville være fantastisk. Jeg ville det elske. Det var det for i dag. Spændende emner. Har du... nu skal vi til anbefalingerne. Og vi glemmer det hver eneste gang. Hver gang. Hvad skal vi anbefale? Jeg vil gerne anbefale, at I ser Robinson i år, fordi at 2 af mine venner er med. Ja, det er en god anbefaling. Ja, Johannes, shout out til dig. Han er min ven. Han er min rulleskøjteven. Skide sød. Han er med. Ham skal man se. Og så den anden, det er min venindes søster. Ja. Og det er hende, der hedder Maj-Britt. Ja. Så. Det er Team Blå. Det er Team Blå. De er begge 2 på Team Blå. Ja, det er så godt. Så kan man hæppe på dem, ikke? Ja. Så præcis. Det vil jeg anbefale at se Robinson. Selvom jeg har ikke set det siden første program. Kom i 1996. Nej, for 98. Hvad? Nej, jo. Nå, det må da have været, hvis det er 25 år. De har 25 års jubilæum. Ja. Wow. 98. Shit. No. Ja, så jeg var 8 år gammel, da jeg sad og så det første gang. Og jeg så det sådan et par gange der. Du ved, sådan et par sæsoner. Så jeg ikke set det siden. Jeg har heller aldrig rigtig fulgt med, men jeg følger med den her gang, fordi de er med. Ja. Jeg kan anbefale, at... Jeg ved ikke, om jeg egentlig burde anbefale det næste måned, men nu gør jeg det alligevel her, fordi det er godt at være på forkant. Det er fordi, lige om lidt, så har vi jo pyntesæson. Der er først Halloween, og derefter kommer der jul. Og jeg har en årlig tradition med at tage i Plantorama. Ja.
Det er hyggeligt. Fordi Plantorama er så hyggelig. De har så mange, man skal tage en af de store. De har så mange, især julepynt gør de så i, ikke? Ja. Og det er så hyggeligt. Og der er faktisk nogle Plantoramaer, hvor der enten er et lille coffee house inde i Plantorama, eller lige ved siden af. Og så er det bare om at gå hen og få en kaffe med noget pumpkin sirup. Fordi det er sæson, ikke? Og så gå rundt der og kigge på juleting og Halloween-ting, mens man drikker sin kop. Det er så hyggeligt. Ja, det kan jeg varmt anbefale. Ja, det kan du varmt anbefale. Og apropos det der, så synes jeg faktisk også, jeg vil anbefale, at man går ud og plukker æbler i en æbleplantage. Det gør jeg hver september. Ej, hvor hyggeligt. Og så laver jeg en æblekage. Der gør jeg ikke. Det gør min kæreste, fordi jeg laver ikke mad. Men ja. Så det er mega hyggeligt. Så spiser man sådan en dejlig, eller æbletærte hedder det jo nok, den der rigtig gode en der. Ja. Med masser af æbler. Jeg glæder mig så meget til at snakke. Næste podcast og næste igen kommer til at blive lidt din sådan yndlings. jule det bliver og din yndlings. Halloween-relateret. Ja, det bliver så godt. Gud, vi er langt i året. Jeg kan slet ikke overskue det. Det er fantastisk. Jeg kan det er sove skønt. igen. It's the most wonderful time. Hvor er det irriterende. Nå, på den På den note. Der vil jeg gerne sige tak for i dag, og fortsat god september måned. Hej. Hej. Take